Lokomotiverne elsker, når nye lokomotiver ankommer til øen Sodor. En dag ankom et lokomotiv, som kranen Cranky var ved at aflæse. Det var meget tungt. Det går ondt i min kæde, klagede Cranky. Dette er kranlokomotivet Harvey, sagde kontrolchefen stolt. De andre lokomotiver syntes Harvey så ret anderledes ud. Harvey var glad for at være nede på skinnerne. Han brød sig slet ikke om at dingle for Crankys arm. Disse herrer er jernbaneforeningen, sagde kontrolchefen. I morgen vil Harvey give dem en demonstration. Hvis det går godt, vil han blive en del af jernbanen. Lad os håbe, han klarer det. Ja, det lyder vigtigt, sagde Thomas. Det er, når man viser, hvad man kan. Ligesom da mig og Thomas havde kapløb, sagde Bertie. Rum, rum. Den aften var Thomas netop vendt tilbage fra en hård dags arbejde. Han så Harvey stå nær remisen. Harvey kunne høre de store lokomotiver tale om ham. Det gjorde ham trist. Harvey er anderledes, sagde Henry. Kontrolchefen vil da ikke lade ham køre med passagerer, fnøs Gordon. Han er bare Cranky på hjul. Han ligner ikke engang en lokomotiv, sagde James. Så er det nok, sagde Edward. Harvey er måske anderledes, men vi må give ham en chance. Thomas havde ondt af Harvey. Bare rolig. Nogle gange tager det tid at få nye venner. Men Harvey var ikke sikker på, at han ville blive, hvor ingen ville have ham. Næste morgen sendte kontrolchefen lokomotiverne ud på deres opgaver. Måske var det ikke så god en idé, at jeg kom hertil, tøffede Harvey trist. Sludder, sagde kontrolchefen. Men lokomotiverne kan ikke lide mig, de synes jeg er anderledes. Men anderledes gør der til noget særligt. Dette fik Harvey til at få det bedre. Ude på sidelinjen havde Percy problemer med godsvognene. Kom nu afsted, træk ham nu for hjulene på glæde. Hjælp, råbte Percy. Hans togfører slog bremserne til. Men det var for sent. Han røg af skinnerne med en vejbro. Heldigvis kom ingen til skade. Bertie ankom og var glad for, at Percy var uskadt, men han var også meget vred. Du har blokeret vejen, vridsede Bertie. Han var bange for, at han ikke ville få kørt de fine herrer fra jernbaneforeningen hen til demonstrationen til tiden. Da kontrolchefen hørte nyhederne, kørte han direkte hen til Harvey. Jeg vil have dig til at redde et af mine lokomotiver. Jeg skal gøre mit bedste, herre, sagde Harvey modigt, og han kørte straks afsted. Harvey ankom snart og gik i gang med arbejdet. På ingen tid var Percy tilbage på sporet. Herrerne fra jernbaneforeningen var meget imponerede. Det var den bedste demonstration af alle. Herrerne fra jernbaneforeningen har besluttet, at du skal være en del af jernbanen. Tusind tak, herre, sagde Harvey stolt. Den aften hørte Harvey lokomotiverne snakke igen. Denne gang gik det anderledes. Flot klaret, Harvey, sagde Gordon. Du er rigtig nyttig, sagde James. Det var jo det, jeg sagde, smilede Edward. Der ser du, sagde Thomas. Anderledes kan være godt. Alle lokomotiverne var enige. Velkommen til den nordvestlige jernbane, Harvey. Harvey smilede glad.